Amalie, hvor er vi henne? Ja. Er vi i IKEA, Sofia? Ja. Og hvem venter vi på? Nadia og Holly. Og, ja, og så skal vi hygge. Så nu håber vi snart, de kommer, ikke? Så er vi lige på denne her legeplads imens, her ved IKEA. Og jeg håber snart, at Nadia kommer. Hun er nok på trapperne. Nadia, den er sådan, som du ja. Okay, Amalie, jeg har set det. Tak. Skal du have en hånd? Okay, tak, Amalie. Det er flot. Hej, hej, Sofia. Ja. Ej, det er en sjov legeplads. Amalie. Er det sjovt? Nu venter vi bare lige på, at Nadia og Holly kommer, og så skal vi ind og hygge. Og se på møbler, og spise, og i tøj så os. Ja. Det er bare hyggeligt. Og du har været i skolen, Malle, ikke? Hvad tid slap du på skole? Klokken 14, ikke? Det er rigtigt. Og hvor var du hen? Hvor var du hen i går, Malle? Efter skole. Kan du huske det? Sofie og Malle kan ikke huske det. Kan du huske det? Okay. Kig på mor ind i kameraet. Disco-dans. I var til diskodans. I startede til diskodans i Roskilde, ikke? Og Sofia, hvad skal I i morgen? På dramaskole. I går til rigtig mange ting. Ikke? Der er stor McDonald's. Ja, der er også McDonald's derovre, det er rigtigt. Og derovre tager jeg så også deromme bagved. Nå, nu ser jeg lige om natten, så kommer jeg smager lige ringe til hende. Ikke? Jeg må lige ringe til Nadia. Hvor er indgangen henne? Ja, den er lige der. Her er indgangen. Nu kan jeg se Nadia og Holly, men I, må ikke, men I skal ikke løbe ud på vejen. Lad os se, de er dernede. De kommer nu i den der sølvbil, ikke?